Endnu fast. Få din greb. Lav base. Godt altså. Tættere på, Mads. Endnu fast. Endnu fast din greb. Sådan der. Lav base, jeg skal lave base. Ligesom jeg sagde, kraven, ikke på kraven. Kom tæt på. Det er stærkt stående, så skal vi lige snakke om. Ja, sådan. Prøv at hive lidt om. Prøv at mærke på balance. Godt, Asger. Asger, gør det, vi lige har snakket om. Fat i ham og gør det. Kæmper. Fat i ham, Asger. Hold fast godt. Hold godt fast. Godt. Hold fast. Ja! Godt, Asger, det der. Hold fast i ham, hold fast i ham, Asger. Hold fast i ham. Fat i hans ærmer, Asger. Fat i hans ærmer. Begge to. Hold fast i ham. Fat i benet, fat i benet. Benbenet. Yes, så vend den op på skulderen. Rul. Ned. Stille og roligt. Du tager sådan fint ud, så kommer ud til halvskart. Du må til hoften og lægge. På en ben under. Jeg skal lave det, hvor du ligger ude på hoften, og så skal du din fod. Jeg skal fat i hans fod. Skal tilbage til halfguard. Rul op på siden. Godt det der. Sådan ja. Der, nemlig. Skub ned, så kom helt ned. Skub på knæet der. Skub på hans knæ. Jeg skal bruge venstre arm til at skubbe ned. Rul op på siden. Og så fyld på, mens du presser på knæet. Rul op på siden af din hofte. Skub på hans knæ, Asger. Hold den lukket, hold den ud. Sådan der, skide godt. Kom på ryggen og læg igen. Kom op på ryggen og læg igen. Pres på de knæ, yes. Yes, så tager du ryggen derfra. Tag ryggen. Tag ryggen, Yes. Træk den så. Point. Så går du op i noget syd. Den er imod, Emil. Skrål, Andreas. Om på ryggen nu. Så tager du ryggen nu. Op på ryggen. Skrål. Sådan ja. Andreas, det er nu eller aldrig. Lykke ud.